Ejendommens energimåler finder du på fjernvarmestikkets returledning. Hvis du følger afspæringsventilerne frem, rørene, så har vi manometer på returledningen, vi har manometer på fremløbsledningen. Videre frem har vi så energimåleren. Energimålerne findes i mange forskellige fabrikater, og derfor har de også mange forskellige udseender. Men indholdet, det er det samme. Kom her og kig, så skal jeg vise jer, hvad der er inde i. Det vi kan se i måleren er antallet af megawatttimer, det totale. Det totale antal kubikmeter, der er brugt i ejendommen til både varm brugsvand og til opvarmning. Det øjeblikkelige forbrug af kubikmeter vand og det øjeblikkelige forbrug af kilowatt så har vi fremløstemperaturen på fjernvarmen, og samtidig så får vi så også returtemperaturen på fjernvarmen. Det betyder, at vi over har en afkøling på 47,9 grader. Afkølingen er et udtryk for, hvor god installationen er til at udnytte den varme, som det bliver sendt frem til. Den sidste oplysning er antallet af driftstimer, siden batteriet er sat i måleren på vores vej hen mod energimåleren placerer vi ejendommens manometer på fjernvarmestikket. Vi har fremløbstrykket, det er det høje, og vi har trykket på returledningen, det er det lave. Forskellen på de to tryk er det, som vi kalder differenstrykket. Det er det, der får det hele til at løbe rundt. Ved siden af dem har vi placeret termometre. Disse termometer er gode til at få et hurtigt overblik, men de nøjagtige temperaturer, dem får vi fra måleren. Find ejendommens energimåler og lær den at kende. Få etableret elektronisk overvågning. Er du i tvivl omkring ejendommens måler, så henvend dig til det lokale forsyningsselskab.